det her, det er et øjeblik, hvor David skal tage en lille af en mad med. Jeg gentager gamle det er det ule, flotte gamle ule. Der er laks på, der er koriander, der er oliven. Kom så, David. Du ser koncentreret ud. Jeg har det sygt dårligt. Du har det dårligt. 2 sekunder, undskyld. Han skal lige have det er ikke for at være drama queen her, men, men det er sådan, sådan noget her er det rigtig dårligt med. Han tager en tår vand og har en spand klar ved siden af. Ja, det virker også åndssvagt. Det virker en lille smule overdramatisk. Det er bare en mad, men stadigvæk. Men den kommer ind i munden der. Og du tykker godt igen. Det, han kan ikke svare mig på nogen spørgsmål lige nu. Der bliver kæmpet imod drikfornemmelsen, tror jeg. Jeg har aldrig set nogen reagere sådan på en østemad med laks. Jeg tænker det her. David, hvordan smager det? Det smager helvede til. Kan vi ikke lige sætte en plade på? Jo, lad os. Skal vi ikke? Ej, det beklager jeg. Ej, hvor er jeg dog. Undskyld, kan du få... David, nej, hvor du er, inden vi sætter musik på. Kan du ikke lige række mig den tallerken med det, du har lavet? Tag du en bid? Jeg har ikke set den. Jeg har ikke set den. Jeg vil gerne lige se den. Det er sådan her. Skal jeg vise dig? Fordi jeg kan ikke have det der slinde på mig med, at du siger, at nogen kalder mig fra kredsen af Nicolas. Og det passer simpelthen ikke. Ej, min øjne løber i vand. Den mad, du har lavet. Her. Det er sådan meget salt og surt. Hold kæft, du er irriterende. Altså, hold nu op, du håner mig jo. Og chilien. Ja. Giver lige det der brændende spark der. Ja. Det er okay. Jeg kæmper lige med resten af denne mad. Ja, ja. Jamen, så hører vi Solange imens. Tusind tak.